folder jeg den her ud. Tager den anden. Og lader dem her flugte med hinanden. Den skal godt op i hjørnerne der. Her. Holder en tommeltot. Får den her til at gå herind. Sådan. Og derud. Den samme. Den lige var en hjørne. Derud. Den til at stå der. Og det var den med 4. Tager vi lige den med 2. Vi har igen fået lagt dem sådan her. Og det er den nemme. Der er det bare en finger ind mod midten. Ind mod midten. Og ikke noget med at stramme hjørnet. Man samler simpelthen bare heroppe. Sådan.